Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi taste. Så vi starter med de her mini riskiks med hindbær ovenpå, som vi ikke har set før. Så dem tog vi selvfølgelig. Ja. Last taste. Ej, hvor sjovt. Ej, man kan næsten ikke... Nå, jeg vælger den forkert. Jeg kan se, der sidder noget hindbær på. Ej, det dufter godt. Prøv at se. Det var faktisk fint nok. Nå. Jeg troede, det her det var ovenpå. Men så vidste det så, at det var Altså det her. Ja. Okay, 3, 2, 1. Det smager faktisk virkelig godt. Synes du? Ja. Jeg synes, det er sådan fint nok. Jeg synes, det er lækker. Det smager Jeg meget vil hvid gerne chokolade med have hindbær i. Du kan ikke engang lide hvid chokolade. Er han ikke mærkelig? Hvis du ikke kan lide den, så vil jeg gerne have påsen. Det må du ikke. Jeg rater dem her 3 ud af 5. Jeg siger 4 ud af 5. Så den næste ting, det er simpelthen de her taffel peanuts Taffel, de med laver også chips. sour cream and onion. Og det er umiddelbart en nyhed. Vi har ikke set den før, ligesom det andet, vi lige har smagt de der riskiks. Så ja, det er lidt sjovt. Hvad duft? Det er en se den her sammen. Hvis I kender de der Meatmax, det er sådan nogle, der er bare med paprika og jeg skal lige dufte. Det dufter faktisk lidt af sour cream and onion, så det er lidt. Det ser sådan her ud. Jeg smagte slet ikke lige på den. Det smager ligesom, det er på chips, sjovt nok. Og så oven på de her peanuts. Sjovt. Jeg giver den 3,5 ud af 5. Jeg tror, jeg giver et sted mellem 3,5 og 4. Ja. Nu tager vi den her Harbo med aprikossmag. Den her har vi altså aldrig smagt før, men vi har set den en masse gange før. Ja. Eller en masse. Nej, jeg vil åbne! Okay. Hvis jeg kan. Det kan jeg ikke. Sådan. Jeg tror, den skal bruges over. Det dufter faktisk godt. Det er skrig. Okay, lad os smage. Vi kan ikke gøre det på samme tid. Kan noget. Det smager lidt som det dufter. Og det dufter faktisk rimelig godt. Det var det her mere. Også mig, altså, bro. Jeg tror faktisk, jeg giver den også 3,5. Jeg giver den 4. Ud af 5. Nu skal vi til de her is. Det er is. Og dem her kan man selvfølgelig blande selv slik. Vi har bare aldrig taget sammen til en. Nå. Det smager ikke af noget. Det smager bare sødt, tror jeg. Meget sødt. Det der sukker, der er på, Det knaser. det knaser sådan. Kan man se den? Du kan se det der sukker. Det er lidt klamt det der bit af den, men ja. Ja tak, nu har vi set der. Hvad rater du den her? Til klipperen først. Så siger jeg det. Nå, jeg giver den her 2 ud af 5, fordi den her is, den smagte altså ikke sådan så meget. Og han er sådan super godt. Du efterligner. Jeg skulle have sagt 2 ud af 5. Nu skal vi tage smag de her, racerbiler. Med lime og citron. Ja, nemlig. Og det var altså en nyhed, så... Vi tog den selvfølgelig. Ja, det lyder godt. Er du klar? Du sidder ret sygt. Og den er hård. Hård. Ah. Smager vildt godt. Ej, den er god.
Minus for konsistensen, men ellers så... Men ellers plus for det hele. Ja. Dem skal I rigtig tage, hvis I tager dem. Ja. Synes vi i hvert fald. Mm. Nå, men jeg tror faktisk, jeg giver den der racerbilen 4. Fordi jeg var vild med smagen, og ja, bortset fra, at det var en hælelse for hårdt, men hvis det var en lille smule blødere, så var det... Delicious. Ja. Så derfor giver jeg dem 4,5. 4,5 alligevel. Okay. Ja, men så også videre til det næste. Det er så meget, der siger det umiddelbart. Men så nu skal vi smage de her. Der er stor forskel på den her. Stor. Gør du mig den lille? Nej. Men det her, det er også lime. Ej, jeg troede selv, det citron. var et bolsje, fordi sådan, det ligner lidt et bolsje, hvis I kan se basilisses. Ja, men ja, det her, det er også lime og citron. Nå ja, det her var også lime og citron. Det har jeg sagt. Men det her, det er også lime og Ej, jeg troede selv, citron. det var... Det her, det er også lime og citron. Nå. På en måde lidt karamelkonsistens, vil jeg. Jeg tror, det der hvide ting. Det der ved noget, det er samme konsistens som det der gule noget tivoli-stænger. Så, det er lidt sjovt. Jeg greb den. Godt. Men jeg tror, jeg giver den her 3 ud af 5. Fordi jeg er ikke så vild med konsistensen, men igen, så smager den god. Ja, nu må vi se noget. Nå. Jeg er god til at give halve, så jeg giver 3,5. Det er fordi sådan, hvis det man for eksempel 3 og 4, så giver jeg det halve. Fordi sådan, ja, fordi sådan, Det gør du bare. ja. Nu skal vi til de her p-tarter med ekstra dark. Chokolade. Ja, ekstra dark chokolade. Så med dem. Ej, der er lidt, mand. Der er jo ingen i. Der var kun 6 i den. Og vi gav 10 kroner for den. Chokoladen ser engang vildt mørk ud. Ja. Chokolade. 3, 2, 1. Hvad synes du? Jeg ved mig selv. Se. Chokoladen, det er bare sådan... Det er bare mørk chokolade. Har du spillet på mit bord? Nej. Men jeg giver dem 4,5 ud af 5. Jeg synes, de er ret lækre. 4,5 ud af 5. Synes de er ret lækre. Ja, jeg giver dem 4,5, fordi at jeg er... jeg er mest til mørk chokolade, så jeg synes, det smager ret godt. Køb dem! Hvis I kan lide mørk chokolade. Ja, men til dem, der ikke kan, det var. Men så vil vi gerne sige tak, fordi I så med i den her lille taste-test-video. Og så ses vi bare i vores næste video. Og husk at like og subscribe. Hej hej. Hej hej.